Det er faktisk meget flot stadigvæk. Det virker med stadigvæk. Se. Nu ligger den lige her. Jeg har fundet den nye måde. Jeg tror, man skal gøre sådan her. Den hænger fast. Jeg forstår ikke det her. Ja, det tror jeg, jeg er færdig. Og nu vil vi så prøve at se, hvordan den ser ud inde i sådan en rigtig gømmelsmad. Det kan sagtens, det kan gøre. Det er men vi kan se en kopper har sgu meget godt. Det var jo meget fint. Nej, det må jeg ikke ske. Nå, men det har vi ikke. Ja, og nu er så blevet sådan en her tid. Den kan vi heller ikke lide for det. Altså, vi kan se. Det er Nokia! Ej, det kan vi ikke lide. Og vi har fået sat en gryde. Det kan vi godt lide. Nå, det er ikke vikinger. Det er jo hvad lort. Så virker vi den stille og roligt, fordi Nokia kan jo ikke tåle så meget. Det duer slet ikke. Det kan jeg ikke. Det kan ikke holde noget. Se. Ej, det var jo meget godt til. Ej. Det lurer jeg holder ikke. Nå. Ja, der gik vi vist lige ved lidt for vidt der, men ja, vi prøver at samle den sammen igen. Det er da også godt. Den er gået helt i stykker. Nej, men vi kan godt ødelægge den lidt mere. Hvad har vi fået i? Tavsling. En jernsling. Det var smart. Jeg synes ikke rigtigt, det virker. Jeg synes ikke rigtigt, den fungerer. Ja, Nokia. Men, jeg har faktisk en lidt god idé. Prøv at se. De gør sådan her. Det er god idé. Som I ved, så havde vi Nokia, ikke? Og nu er vi så kære, som den er vandsøgt. Det tager videre os her. Man skal huske at teste alle mobiler meget, når man får dem. Og nu er den helt våd, jo. Jeg tror ikke, den er vant til. Nu prøver vi lige at tage den op igen. Nej! Den er vist rigtig solid. Rigtig solid. Ja. Den holder vist til noget. Jeg tror, vi skal nok rigtig den er sej. Det kan vi ikke så godt lide, når mobiler gør sådan. Det må ikke gøre. Nu skal vi finde på noget andet noget. Den må hellere hen i vandet. Ja, den skal gå ned. Ej, nu brænder den. Kim, vi knækker lortet over nu. Knæk! For satan! Hitler! For satan! Den er varm. Jeg tror faktisk, det er ved at gå. Det eksploderer snart. Det er kraftedeme varmt, mand. Hvis den er i vandpyl. Så er bare lægge der skyldig af, Marker. Så bare jeg er over. Det er Marker. Det ligger en sådan i. Jeg kan dem til at lide. Nu. Det er en meget god samling, det her. Det er det. Den har et bordkamera og musikspiller. Så hvis vi kan se ind i den, så er der meget. Men det er lidt svært med tømmen, når han står sådan. Og så laver den. Herovre vi nok ikke 33 i sin. Den er også grim. Det ved vi også godt. Vi kan ikke den er godt helt den. Den er helt død. Altså min kollega, de siger,